I think Vicente is an old beat and a soul who to see the heat. He has no life of the death on the left. Igen var det nummer 6 han skrev, eller nej, igen var det Christian Lyft, der tog starten. Nummer 8 er Christian Lyft, der tager starten, og det har han faktisk gjort hver gang i dag. Det tyder rigtig godt. Så bør man kunne holde den hele vejen hjem. Schön zu sehen, dass die 87 wieder mit ist, weil ich habe schon gedacht, der Kühler und alles war kaputt, aber die haben das wieder hingekriegt. Das ist sehr schön. Aber klar, das ist nicht so gut. Vandet bliver bedre og bedre. Det blev kæmpe godt om placeringen her, men det ser ud som om Dennis har fået det hold efter. Det blev Dennis, der tog først.